Okay, vi vil godt undersøge lidt nærmere, hvordan det var med det lys, der kommer fra de her forskellige grundstoffer. Og til det formål, så kan vi bruge det, man kalder et gasudledningsrør. Så det er sådan et rør, man pumper næsten lufttomt, og så slipper man en tynd gas af et eller andet grundstof derind. Ikke? Det kunne være brint, eller det kunne være kviksølv, eller det kunne være natrium, eller whatever, er lige ved at sige. Ikke? Og så sætter man spænding over. Det, man i virkeligheden har her, det er et lysstofrør. Altså, det burde jeg have skrevet, men det er bare et lysstofrør. Men hvor det er en ganske bestemt grundstofgas, der er herinde. Når man så sætter spænding over, så kommer der noget lys, og det kan vi sende igennem et gitter. Og når vi kan sende det igennem et gitter, vi kan jo prøve at se, hvad der sker. Men det gode er, så kan vi analysere. Vi har jo gitterformlen, ikke? Og så kan vi finde ud af præcis, hvad er det for nogle bølgelængder, der er lys derinde. Men lad os lige se, hvordan forsøget ser ud sådan lidt mere fra oven. Her har vi sådan en, det er faktisk kviksølv derinde i det her, i det her rør her. Og der er så sat en spænding over, ikke? Så det lyser med sådan en meget, meget sådan lidt kold farve, ikke blålig, hvidblålig farve. Og lad os prøve at se, hvis vi så sætter det ham gutten fra før, der har sit store optiske gitter der, og det sætter han så foran, og så lad os se, hvad der sker. Lad os håbe, han gør det inden for alt for længe. Nu skal han lige rode ved kameraet, ikke? Ja, der går så der åbenbart lige lidt tid. Og der går faktisk lidt længere tid end lidt tid. Lad os prøve lige frem. Der går lige to sekunder. Så, nu har han sat den ned. Og så her kan I se, at i modsætning til det hvide lys, jeg lige stoppet videoen, ikke? I modsætning til det hvide lys, så er der her tale om, at der er nogle ganske bestemte bølgelængder. Ja, frekvens eller bølgelængde, ikke? Der er nogle ganske bestemte bølgelængder, der er til stede, og der er en hel masse, der ikke er. Og det samme forsøg kan man jo lave med andre gastyper her. Jeg kan lige vise jer et par stykker. Jeg ved ikke, hvor meget der kom med, og hvor meget der ikke kom med, fordi lige pludselig var den stoppet, og det var måske bare mig, der ikke havde tændt. Men det her, det er kvælstof, det er nitrogen. Og der kan vi se, at det har jo også en varmere farve, men det består også af flere bølgelængder, end kviksølv gjorde lige før. Ikke? Så ja, lad os se på et par stykker til. Her har vi neon, der er i røret. Og der kan vi se, der er nogle meget kraftige gule og røde linjer. Og det ser ud som om, der er sådan en lille bitte smule grønt i. Ikke? Men ellers er det primært domineret af den røde og den gule. Og her har vi så brint. Og brint er et vigtigt grundstof, fordi det er det simpleste grundstof, vi overhovedet har. Så derfor er det rigtig interessant at undersøge brint. Og der kan vi se, at der er ikke ret mange linjer heller. Altså der er en mørkeblå og en lyseblå, og der er en rød ting. Og så spørgsmålet, hvad der ellers er. Ikke? Og der kan man jo kigge lidt grundigere efter. Og hvis man kigger grundigere efter, så vil man finde, at de her forskellige grundstoffer, det her det er så nogle andre, jeg har lige fundet en eller anden figur på nettet, ikke? Men der kan I se, at brint det består af rød og lyseblå og mørkeblå, og så er der nogle violette ting, som vi ikke rigtig kunne se derovre før. Og neon for eksempel, ja, der var den grønne, der var også nogle blå, dem kunne vi heller ikke se før, så de var så svage, så vi ikke kunne se dem i det forsøg, der var før. Så der er en meget kraftig gul linje der, det er derfor, den er meget kraftig, men... Og så er der alle mulige orange og røde linjer her, ikke? Så derfor så bliver neon domineret af de her orange-røde farver. Så det gav den der meget varme røde farve. Natrium, der er to kraftige gule, og så er der en lille fesen grøn her, ikke? Så det er jo derfor, den bliver så kraftig gul, også når vi smed den på bålet, ikke? Og kviksøl, der var nogle af dem, vi ikke kunne se, ikke? Men altså, der er sådan lidt af hvert også. Okay. Jeg tror ikke, vi snakker mere i den her video.